Se hende. Det er åndssvagt for mig at filme. Hej Signe. Godt at se dig. Tillykke med det. Også mig. Jeg krammer dig lige. Hej Signe. Tillykke. Hvor nærmere det? Ja. Vi kan alligevel krammer for jer. Så er det vigtigt. Ja, det er det allervigtigste. Jeg synes faktisk, det kan jeg godt se. Det var Lidt længere krammer. Ja, jeg synes også, og bliver nusset lidt mere, gør han ikke det? Jo, det synes jeg. Ja. Jeg bliver ikke nusset. Jeg tror heller ikke, du ville kunne lide at blive nusset. Nej, det er rigtig nok. Du elsker det, når man er der på håret. Det er en grin, man tager på. Kan du ikke lige holde den her? Det går ikke. Det er god til. Det går ikke noget, vi kan skære ham væk bag. Ja. Nej, vi er bare. Nej, du æder. Hun er sulten. Hej, vi fik heller ikke hisse på hinanden, tror jeg.